vi holder hans 80-års dag. Alligevel, selvom han er død, så fejrer vi hans 80-års fødselsdag. Men også at det der lidt op til det der, hvor at du havde været, hvordan du havde, ja, hvad var det? Jeg kan ikke huske det. Du nemlig det. Hvad mener du med, hvordan han... Ja, det var jo meningen, han selv skulle have været med, men nu overlever han jo ikke. Nej. Livet er... Det kan jeg godt lide. Livet er en sygdom, du ikke overlever. Nej. Og han lærte jo nordmændene at kende, han lærte svenskerne at kende, og så det er jo beklageligt, at han ikke selv er med. Ja. Og nu er vi jo, hele Norden er jo samlet her for, hele Norden er samlet for at fejre hans 80-års fødselsdag, og så har han ikke overlevet sin Så har han ikke overlevet, nej. Ja. Ja. Og så, ja, Norge er jo med til VM i fodbold. Så det er derfor nordmændene i dag er så glade. De sidder jo fulde nu. Ja. Så det er for, at de er kommet til VM i fodbold. Men verdensmester som deres Magnus i skak, det bliver de jo ikke. Ja, det er hvad jeg har jo. Mm.